Hej til YouTube, og velkommen til den her kanal. På den her kanal der vil vi spille survival games, og måske noget faction, og sådan, ja. Og det her er den første video, og der skal vi spille survival games, så I kan se. Så lad os bare se, om vi kommer ind i game. Vi ses. Hej til YouTube, så er vi tilbage i game. Og vi spiller på det er ikke så stærkt, men vi spiller på Raid, et map på Black Ops 2. Ja, så det er bare at komme i gang. Og teksterpakken, den får I ikke, fordi at det er mig og en anden. Og jeg har solen lige i hovedet. Men ja. Der var en chest. Der var sådan en chest derinde. Og vi spiller på en server, der hedder Woodycraft. Hvorfor får vi komme hjem? Woodycraft.net. Ja. Og der var nogle bukser inde i den her. Okay, han laver ham et svært, har ham der også, tror jeg. Så er det bare at komme væk. Men ja, det her det er den første video, så jeg håber, at I vil nyde den. Og ham der har også et svært. Så vi, ja, godt. Som et, ja. Og vi går lige på spawn. Selvom den allerede er lukket. Så er der nogle potatoes, men det kan jeg ikke rigtig bruge til noget. Jeg tror bare, jeg løber. Ja, og det kan også godt være, at jeg optræder fra min Xbox 360, når jeg får, når jeg lige kan få TV. Fordi jeg skal også lige have nogle kabler og sådan noget. Så det virker. Det er lidt farligt. Nej, han kommer ikke efter. Men det her bliver et rigtig skodgame, tror jeg. Ja, okay. Løb. Og han er lige bag mig. Åh nej. Ja, fik ham. Ja, okay. Og så bliver jeg med dem. Nå, men jeg skal i hvert fald bruge noget med. Så tror jeg, vi løber herover. Kan jeg få nogle lags, mand? Ja. Her har der også været nogen. Der er svært dernede. Jeg skal lige ned og have, inden det bliver deathmatch. Faktisk okay, god ting. Så mangler jeg bare lidt bedre armor og nogle bedre svær og en bue. Der var lidt... Nå, det kunne jeg ikke bruge noget af. Okay, der kom lige et lille cut. Blev lige afbrudt. Men det er deathmatch, og jeg er imod ham her. Så ikke bare... Ja, okay.
vise dig mange arrows. Men det er også godt. Det var et okay game, men ja, vi kom ikke så godt fra start, så ja, det var det fra den her video. Tak fordi I så med. Hej hej.